En smuk sommermorgen i slutningen af juli dukkede et skib ud af tågen ved Nuuk. Det var Greenpeace-skibet Arctic Sunrise, som stille og roligt gled ind mod kajen i Grønlands hovedstad. Dermed var bolden givet op for et af de mest kontroversielle besøg i Grønland i mange år. Greenpeace var blandt andet i Grønland for at demonstrere og aktionere mod USA og landets planer om et nyt raketforsvar, det såkaldte missilskjold, der er baseret på rumforsvar med hjælp fra avanceret teknologi. Planer, der også omfatter den amerikanske radar på basen i Pituffik. Men Greenpeace fik bestemt ikke nogen varm velkomst i Grønland. Mange har svært ved at glemme Greenpeace-kampagnen for over 20 år siden mod kommerciel fangst og drab på sælunger i Newfoundland. En kampagne, som også fik den effekt, at Grønlands eksport af sælskind blev lagt i ruiner. Det er ikke noget, der sådan lige bliver glemt i Grønland, og mange mennesker var direkte imod sommerens Greenpeace-besøg. Og det kom der også til enkelte direkte protestaktioner mod miljøorganisationen. Greenpeace siger selv, at organisationen ikke er og aldrig har været mod bæredygtig sælfangst og har undskyldt den 20 år gamle sælkampagne og dens negative indflydelse i Grønland. Det var en fejl, erkender Greenpeace. Den gamle sælkrig overskyggede hurtigt formålet med Greenpeace-besøget. Det var igen Thuleområdet, der havde fået en international hovedrolle i kampen om verdensherredømmet, og igen var det forholdet mellem Danmark og Grønland og politisk passivitet, der var sat i centrum. De amerikanske planer om et nyt missilskjold har vakt bekymring andre steder i verden. Især lande som Kina og Rusland skeptiske, og mange lande, organisationer og politikere frygter, at missilskjoldet vil give anledning til oprustning og dermed et nyt internationalt våbenkapløb. Vi er i en situation, hvor USA er afhængig af støtte til deres planer fra 2 nationer. Danmark og Grønland på den ene side, på grund af radaren i Thule, og så er det England på grund af et lignende radaranlæg i Fylingdales og en lyttestation i Menwith Hill. Hvis ikke de 2 lande er med, så får amerikanerne store problemer med at få gennemført deres missilforsvar. Og i den situation, der kan Danmark og Grønland altså spille en positiv rolle, som vi ser det, fordi vi jo frygter, at missilskjoldet vil føre til et nyt våbenkapløb. Det vil føre til sammenbrud i de nedrustningsprocesser, der finder sted, og som har gjort, at vi er gået fra at have omkring 100.000 atomvåben i verden, til vi har godt 36.000 i dag. Den proces vil vi have skal fortsætte. Vi tror ikke på, at verden bliver sikrere sted, før at vi får alle atomvåben afviklet, og det er den proces, som bliver truet af missilskjoldet, og det er derfor, vi er så forhippet på at få det stoppet. Hvordan kan Grønland aktivt spille en rolle i den her proces? Ja, nu er det jo sådan, at det er Danmark, der har retten til at føre udenrigspolitik på Grønlands vegne, og den måde, Grønland kan spille sin kort på, det er selvfølgelig ved at påvirke den danske regering, som jo er dem, som vi siger til på et eller andet tidspunkt bliver bedt om amerikanerne, om man må opgradere radaren i Thule, så man kan bruge den i missilforsvaret. Og vi tror på, at den danske regering ikke vil kunne sidde stærke grønlandske protester overhørig. Det vil sige, hvis Grønland presser hårdt på og enigt bakker op om, at det her ønsker man ikke, jamen så tror vi på, at den danske regering vil være nødt til at respektere det. USA har ikke officielt anmodet den danske regering om lov til at benytte Thulebasen til missilskjoldet. Og da det er den danske regering, der driver grønlandsk udenrigspolitik, må Grønland pænt vente på en udmelding. Og den udmelding er ikke kommet fra Danmark, så ingen kender endnu den officielle danske holdning til et nyt missilskjold på Thulebasen. Tidligere har landsstyreformand Jonathan Motzfeldt udtalt, at de amerikanske planer ikke må stille Grønland i centrum for et nyt internationalt våbenkapløb. Men sammen med den larmende tavshed fra den danske regering, er der efterfølgende også blevet påfaldende stille i landsstyret, især efter det viser, at USA vil tilsidesætte den gamle traktat om nedrustning, ABM-traktaten, som det tidligere Sovjetunionen indgik med USA i 1970'erne. I stedet meddelte landsstyreformand og partiformand i Siumut, Jonathan Motzfeldt, at han ikke havde tid til at drøfte missilskjold med Greenpeace.
På den måde undgik landsstyret behændigt at se sig selv midt i en vanskelig offentlig debat om amerikansk militær oprustning i Grønland, og landsstyret undgik samtidig at træde den danske regering over tæerne ved at komme med en officiel grønlandsk holdning til sagen. En sag, der rent politisk er yderst omfindig for regeringen i Danmark og dermed også for Grønlands landsstyre. Det fik nu ikke Greenpeace til at tie. Organisationen var jo netop i Grønland for at skabe debat, og det gjorde Greenpeace så. Jeg tror, man er nødt til at se det på den måde, at den danske regering har ikke ville tale missilskjold generelt. Man vil gerne vente med at komme med sin holdning, til man faktisk bliver spurgt, hvilket vi synes er utroligt farligt, fordi jo flere penge amerikanerne poster i det, og næste år har de jo besluttet at poste over $8 milliarder i projektet, jo sværere bliver det selvfølgelig i sidste ende at sige nej. Den samme holdning har landsstyret sådan set indtaget, selvfølgelig også i erkendelse af, at det er Danmark, som fører forhandlingerne, og som i sidste ende er dem, der skal sige ja eller nej. Og derfor så er vi blevet set som en komplicerende faktor. Man har ikke ville tale missilskjold, men man har gerne vil dreje debatten hen på noget andet. Og det synes jeg er beklageligt, og det håber jeg på, at det vil ændre sig. Og jeg synes også, at jeg kan fornemme, at der er nogle andre mere positive signaler fra i hvert fald nogle medlemmer i landsstyret. Og det noterer jeg med stor tilfredshed, at jeg tror, vi er på vej ind i en situation, hvor man ikke længere kan bare gemme sig og sige, at det er noget, man klarer i København. Nu må Grønland på banen med sine holdninger og følge den til dørs og tage den offentlige debat, der er nødvendig. Og der har jeg jo noteret mig også, at de mange besøgende, vi har haft, har jo faktisk udtrykt det samme, nemlig, jamen, hvor er den information henne fra landsstyret, fra den danske regering om de her spørgsmål, hvis det er så vigtigt. Hvordan kan det være, at vi ikke debatterer det mere? Og der er vi blevet takket ligefrem for at bringe noget nyt ind i debatten og for at få gang i debatten. Og det ser jeg næsten som vores væsentligste sejr, om du må kalde det, heroppe. Det er, at jeg tror på, at vi faktisk har fået gang i en debat heroppe. Og hvordan den ender er jo så ikke til at sige, men uanset hvilken beslutning Grønland eller Danmark i sidste ende må tage, så er det jo altid bedre, at den bliver taget efter, at man har debatteret i befolkningen og blandt beslutningstagerne, hvad er det, konsekvenserne af det ene og det andet er. Og det vil altid være en demokratisk sejr, og derfor så opfordrer jeg jo kraftigt til, at man nu i Grønland siger, men nu må vi altså have debatteret det her, og have klargjort vores holdning og få signaleret den ikke bare til den danske regering, men også til omverdenen. Men det var langt fra alle, der ikke ville lytte. Både i Nuuk, Qaanaaq, Sisimiut og Qangaqamiut strømmede interesserede til Greenpeace-skibet. Og selvom det blandt andet i Qaanaaq styrt regnede, blæste og var hundekoldt, så trodsede flere hundrede børn og voksne det dårlige vejr for at besøge Arctic Sunrise. Jeg fik gæsterne både varme, kaffe og saftevand og hjemmebagt kage. Overalt var mange interesseret i organisationens kampagne og fulgte blandt andet skibets udstilling om Grønland og Thulebasens rolle i de amerikanske planer for et nyt missilskjold. I Qaanaaq gav formanden for Thuleboernes forening, Ingedag 53, Usarak Rujaritsok, udtryk for sin bekymring. Ingedag 53-formanden frygter, at missilskjoldet vil føre til begrænsninger i Thuleboernes jagtområde og dermed deres levebrød. Vi tror, at Greenpeace kan hjælpe os i denne sag. Derfor er det på tide at glemme fortidens fejltagelser og tænke på fremtiden, sagde Usarak Rujaritsok. Med ombord på Arctic Sunrise var den grønlandske lægestuderende Millie Møltoft. Hun er ikke selv Greenpeace-medlem, men kom med ved et rent og skært tilfælde.
Willy Møltoft mener, at Greenpeace-kampagnen også er vigtig for Grønland. Allaqataani nuumingaani ilaalerpungu taamanikku nuumikka med Greenpeace ikkut. Taa siullermi ammukaannarlung takuniarlu Greenpeace umiarsuasuunerso. Taa takanungariarama inui oqaloqatiariarluumaaniittun. Aperiaminga ilaarusunnerlunga. Siullerma aperinikuuakki soorlu imaat nutserisoqarnersu imaaluun kalaallin aam ilaasoqarnersu. Maani imma Greenpeace umiarsuaani. Kisiani taamanikku imma ilaasoqanginnami. Taa imma aperinikuuaminga ilaarusunnerlunga. Angerpunga taamanikkun. Taa qaanaam ilaawung taamanikkun. Nutserisutu siullerma ilaa. Qaanaameriaratta taa imaat paasivara. Inui oqaloqatiisarpun oqaloqatiisartakkakka aama ukua alli oqaloqatiisaan tamarmi assu annilaangasun tuuleqaatarpillu eqqarsaatigisaqartu amerlasuning soorlu annilaangasu imaat sorsunnersuarma aama atortussani imaat nuanningissuni tuulimiittoqarami tamakku annilaanganera uannu aammi imaat tusarpara tassa misiissutik aamma imaat eqqarsaatikka amerlisippun Imaakkami imaat Greenpeace-ormiu imaat pingaartittoruissuuaan Amerikkarmiu presidentian President Bush massakku imaat pilersaarusiortarami imaat raataa tuulimi aama atorniarluu sorsunnersuarmu imaat atortussanu pilersaarusiortarami taanna pilluu akerliliillu tamaanippu Greenpeace-ormiu taanna pinnerullu soorunam aam kalaallunaam innuit oqaloqatiinniarlu taa aam paasiniarlu kalaallit qanu isumaqarpan qanu misiisuteqarpan aama immaat paasiniartillu Amerikkarmiu kalaallit imatun eqqarsarpu imatu aam misiisuteqarpun immaat taakkua pilersuiner pillu kisiani uannu aami pingaartittoruissuaa ima innuit qanor isumaqarnersu taa aam politika taa paasissavaan inoqati tassam innuimmaan kalaallunaani qanu isumaqarnersu taanna pillugu ila aaman pingaartittoruissuam imaat kalaalluna kisimiinnata kisiani alla oqaloqatiilluit inui allat Greenpeace-ormiu qalluna Amerikkarmiu kikkulluunni oqaloqatiillu makkua eqqarsaatiinnernagu kisimiillut kisiani imaat assiingitsorpassuarna aam imaat imaqaqami taanna pilersaarun taamanikku tajorpullusoqarami so kisian massakku ukua inui allaanno sorry. taava imaat siullam qaanaamtikiqqaariaratta immaat as annilaangasoruissuung eqqarsarlu immaa kamassapuannun tassami Greenpeace aam oqaatseq Greenpeace assu sakkortusoruissuammaan kalaallunaan atullugu soorla aam puisi taakkua eqqarsaatigisaani taamanikku pisun ila kisian massakku qaanaartikeriaratta immaat annilaangallung takkuakki kikkutamaas oqaloqatiisakkalaallit nuannereqaat ilaasunga taanna ua pingaartittoruissuaa Greenpeace startede som organisation i USA i 1970'erne. Siden er organisationen vokset til en af de største miljøorganisationer i verden med millioner af medlemmer verden over. Alene i Norden har organisationen ca. 700.000 medlemmer, heraf 34 i Grønland. Organisationen ejer 4 skibe, og Arctic Sunrise er et af flagskibene. Det 49 meter lange skib er næsten 25 år gammelt og er bygget i Norge og har i øvrigt en fortid som sælfangerskib. Besætningen ombord er en fuldt ud professionel skibsbesætning, lige fra kaptajn til dæksmatros. – 15 mænd og kvinder er fast tilknyttet skibet, men på et tog som det her i Grønland er der 28 mennesker ombord, der alle deltager i arbejdet, både med at passe og vedligeholde skibet, samt selve kampagnen og de aktioner, som skulle udføres i Grønland.
Selve driften af skibet er faktisk meget analogt med et hvilket som helst handelsskib, men så har vi jo så yderligere aktiviteterne, vores kampagner og vores aktionsaktiviteter. Det betyder, at vi har en lidt større besætning end normalt. Vi skal stadigvæk kunne holde skibet i sving, selvom vi har måske 6 mand ude i nogle gummibåde, så skal vi stadigvæk kunne klare at drive skibet videre. Vi skal også kunne klare at have en hel del folk ombord rundt omkring på skibet, hvis vi har skibet åbent for offentligheden, så vi kan snakke med folk, så vi kan være sikre på, at folk kan bevæge sig sikkert rundt på skibet. Nu befinder vi os på den grønlandske vestkyst. For dig er det et gensyn med Grønland. Hvordan det? Førhen har jeg sejlet både på Grønlands vestkyst og på Grønlands østkyst. Jeg har sågar boet på Grønlands østkyst i nogen tid i begyndelsen af 80'erne. Jeg boede 2 år i Mestersvig, men jeg har skammet flere steder, også på vestkysten, og sågar på Thule Airbase. De aktioner, som Greenpeace udfører for det her skib, hvordan deltager du i dem? Jeg dirigerer skibet, og jeg har ansvaret for alt, hvad der foregår rent sikkerhedsmæssigt ombord på skibet, og er dybt involveret i kampagnediskussioner og i planning af de aktioner, som vi foretager, for at være helt sikre på, at de virker, som vi ønsker, de virker, for at være helt sikre på, at de er sikre for os selv, at de er sikre for de modparter, som vi aktionerer imod, fordi det er altid på toppen af vores agenda, det er, at det skal være sikkert. American ingenuity and daring have built a new outpost in this country's defense, a giant airbase on the top of the world. Now, at last, the story can be told. Ved basen i Pituffik foretog Greenpeace flere aktioner. Organisationen havde ikke på forhånd fået tilladelse af det danske indrigsministerium til at besøge baseområdet. Derfor var enhver indtrængen på området ulovlig. Det var Greenpeace ligeglad med og forsøgte flere gange at komme ind på baseområdet. The job was to build a giant airbase for our largest long-range bombers high on the northwest coast of Greenland at a tiny settlement called Thule. Blandt andet forsøgte 4 aktivister at anbringe et stort banner på selve Dondasfjeldet med protester mod missilskjoldet. Det lykkedes faktisk de 4 at få placeret banneret, inden et par politifolk kom forbi og bad aktivisterne om at pille banneret ned og forsvinde. Det gjorde de så, og der var endda en enkelt frivillig vandgang for at slippe for politiet. Organisationen landsatte 3 mænd ca. 45 km fra selve baseområdet, som skulle vandre ind til basen for at aflevere et brev til basens øverstbefalende, Base Commander Craig Whitehead. I 2 dage vandrede de 3 mænd, en amerikaner, en hollænder og en franskmand, før de blev arresteret af politiet blot få kilometer fra selve Thule-radaren. De 3 mænd fik beslaglagt film- og videobånd og en lang række personlige ejendele. Det lykkedes dog en af mændene at smugle et enkelt videobånd forbi politiet, og det er herfra, at disse optagelser stammer. Aktivisterne blev tilbageholdt af politiet i mere end 20 timer, inden de blev løsladt, og det stod samtidig klart, at det ikke var lykkedes at overbringe brevet til basekommanderen, så Greenpeace prøvede igen. En tidlig morgen begav flere af Greenpeaces gummibåde sig afsted mod basens anløbskaj. Her blev aktivisterne igen mødt af politiet. Og jeg er rolig. Jamen så vi skal ikke noget. Vi er også det er stille og fredeligt. Stille og roligt, men du skal gøre, som vi siger. Jamen det gør jeg også.
så bliv her. Vi skal nok blive her, men vi har et simpelt brev. Men brevet til Craig Whitehead blev afleveret. Til oberst Craig Whitehead, som vi gerne vil have lov at aflevere til en amerikaner, eftersom vi er ked af, at det er dansk politi, der står imellem os og amerikanerne i den her sag. Vi synes, det er utrolig vigtigt, at der er nogen, der sender et klart og utvetydigt budskab til amerikanerne om, hvorfor vi er imod de amerikanske Star Wars-planer. Når du siger ulovligt, jamen altså, det amerikanske missilskjold er også ulovligt. Det bryder IBM-traktaten. Så ulovligt er mange ting, og jeg synes, at vores forseelse er ganske mild i forhold til amerikanernes forseelse. Men det var jo heller ikke alt, der lykkedes for Greenpeace. Der var en enkelt aktion, der aldrig rigtig kom i luften, når man så at sige. Hvad var det, der skete? Nej, altså, vi som sagt har forsøgt på flere måder på grund af vores besøg på Thulebasen og gøre amerikanerne opmærksomme. Og en ting, det var den her lange gåtur på 50 km. En anden ting, det var, at vi fysisk mødte op på basen med en talstærk delegation. Og vi ville også have lavet andre ting. Men dårligt vejr og en enkelt maskinskade har forhindret os i at lave nogle af de ting, vi også gerne ville. Men jeg tror, vi har fået vores budskab igennem alligevel. Selvom Greenpeace-aktionerne er ulovlige, er de altid ikke voldelige, og Greenpeace-folkene overgiver sig omgående og frivilligt til myndighederne, hvis de bliver fysisk tilbageholdt. Alligevel stod det klart, at myndighederne var stærkt urolige over Greenpeaces tilstedeværelse ved Thulebasen. En stor politistyrke var udkommanderet til basen, 35 politifolk fra Danmark og 15 fra Grønland, for at opretholde ro og orden på basen, som politiet udtrykker det. Da det er politiet i Grønland, som har ansvaret for den opgave, blandede de amerikanske militærmyndigheder sig ikke i Greenpeace-aktionerne, ikke officielt i hvert fald. Det store politiopbud, der også bestod af tæt overvågning af Greenpeace-skibet fra Søværnets kuttere samt følgeskib af flere politikuttere, var en ren overreaktion fra myndighedernes side, mener Greenpeace. Som borger kan jeg være lidt harm over, at man rent faktisk bruger så mange ressourcer på at have danske politifolk og grønlandske betjente til at stå imellem amerikanerne. Altså at de ligesom fungerer som en eller anden form for beskyttelse af amerikanerne. Jeg synes, man burde bruge nogle flere ressourcer på at fortælle amerikanerne, hvilke konsekvenser missilskjoldet rent faktisk har for Grønland. Det var simpelthen en overreaktion, mener du? Jeg synes, det var en overreaktion. Ikke? Nu står vi her nord for Diskobugten, ikke? Og ude i horisonten, der ligger der en politikutter. Og det er for mig at se en vanvittig ting. Man flyver 50 betjente op, og man sender skibe til at beskytte os, eller til at overvåge os. Jeg synes, det er overreaktion. Nu har Greenpeace så forladt Grønland. Er hele debatten om missilskjold og Grønlands rolle i de planer så skrinlagt? Langt fra. Nu skal det først til at begynde, mener Greenpeace. Vi har jo for eksempel lagt meget vægt på at have en meget opdateret hjemmeside, hvor vi blandt andet har lagt lydfiler ud med de videovidnesbyrd, vi har fået i kassen, kan man sige, hvor vi har bedt grønlændere om, som var bekymrede for missilskjold, om at stille sig op og give udtryk for den bekymring. Og det er jo noget af det, vi gerne senere, når den her tur er slut, vil tage til Washington, for at få amerikanerne til at forstå, at der er nogle særlige hensyn at tage i forbindelse med Grønland og missilskjoldet. Grønlænderne er jo et fredeligt folk, som så vidt jeg ved aldrig nogensinde har været i krig, og den udbredte opfattelse blandt de mange grønlændere, som jeg har mødt på den her tur, den har været, at jamen, det her er egentlig ikke noget, som vi kan støtte på nogen måde, men at vi i sidste ende ser ud til altid at så bliver det besluttet udenom os, det bliver besluttet i Washington eller i København. Og det er noget af det, som jeg også håber på, at den her tur kan bidrage med, at man faktisk gør op med den her selvforståelse af, at det nytter alligevel ikke noget, de andre er for store. I den her sag har grønlænderne faktisk en unik mulighed for at få påvirket resultatet, og den håber jeg, man vil bruge. Og vi vil gerne være med til i hvert fald at give en platform, en national og en international platform til Grønland og til grønlændere, som gerne vil give positivt bidrag til at sikre fred og nedrustning. Hvis eller når debatten kommer rigtig i gang i Grønland, og det ender med, at Grønland siger, ja tak, vi vil gerne have et missilskjold, de siger ja tak til den amerikanske idé. Hvad så med Greenpeace? Er det så slut med Grønland? Nej, det vil vi jo i givet fald forsøge at argumentere imod og fremlægge vores argumenter for, at det vil være en utrolig dårlig idé. Det er klart, at Grønland så i en svær situation, hvis det bliver kædet sammen med nogle økonomiske fordele osv. Og så er vi ude i en meget svær balancesituation, tror jeg. Men
i et eller andet omfang, så må man jo stille tingene op på hver sin side og sige, okay, hvad kan der være kan der være nogle kortlivede økonomiske gevinster ved det? Ja, det er selvfølgelig positivt i Grønlands perspektiv, men i den anden vægtskål, der ligger jo altså hensynet til fred og nedrustning, og det må altså et eller andet sted veje tungere.